I denne film skal vi snakke om motiv og tema. Og jeg vil prøve at forklare det ved at bruge børneromanen Krageungen, som er skrevet af Bodil Bredstorff, som eksempel. Hvis vi starter med at kigge på, hvad motiv betyder, så kan man jo sige, at en kunstmaler maler efter et motiv nogle gange. Han finder noget, som han gerne vil gengive eller vise. Men man kan også snakke om motiv, hvis der for eksempel er en, der har gjort noget. Så kan man sige, hvad var dit motiv for at gøre sådan? Og her betyder motiv, altså hensigt. Hvad var din hensigt for at gøre, som du gjorde? Og de tre ord, gengive, vise og hensigt, er nyttige at bruge, når man snakker om motiv i litteraturen. For her er motivet noget, som forfatteren gengiver eller viser ofte flere gange i teksten, især i en roman, og som har en helt bestemt hensigt, nemlig at man kommer til at tænke over, hvilket tema der bliver behandlet. Det kan godt være, at tema er et lidt gammeldags ord, men det betyder er et emne, som teksten handler om, eller kredser om, eller et problem, som teksten kredser om. Man kan altså sige, at de motiver, der optræder i litteraturen eller i teksten, fører hen til et tema, altså et emne, som vi kommer til at tænke på, når vi ser det motiv i teksten, for eksempel igen og igen. Men lad os kigge på et eksempel. I historien om Krageungen optræder ilden som motiv. Det vil sige, at ilden den går igen i hele historien om Krageungen. Lad os se, hvordan. På den allerførste side i romanen, hvor vi støder på Krageungen for den allerførste gang, har det med ild at gøre. Der står, inde i huset var pigen ved at tænde op i ildstedet. Hun gravede gløderne frem under asken og lagde tørre lyngkviste over dem og pustede og pustede til ilden tog fat, og de små, klare flammer oplyste hendes ansigt. Ilden optræder altså her som motiv, som noget, som Krageungen puster liv i. Lad os huske på det. Næste gang vi støder på ilden er i samme kapitel, og det er der, hvor Krageungens bedstemor lige har fortalt, at hvis hendes hånd er kold og stiv, så er det fordi hun er død. Og Krageungen sidder og ønsker, at de ord aldrig var blevet sagt. Og så står der, ilden knitrede, og lyset fra den fik skyggerne i rummet til at danse på de kalkede vægge. Her optræder ilden som et mere uhyggeligt motiv, men og dog også noget, som får skyggerne, altså de mørke sider, til at danse. Så måske får ilden også de mørke sider til at forsvinde. Til sidste kapitel støder vi også på ilden, men nu er den blevet til en glød. Det er Krageungen, der ligger foran ildstedet og er ved at falde i søvn, og så står der, så fik hun øje på en lille bitte glød, der blinkede til hende fra asken i ildstedet, som en lille stjerne midt i mørket. Her der er ilden som igen som noget positivt midt i det mørke. Til allersidst i kapitel 2 støder vi også på ilden igen. Det er det her kapitel, hvor bedstemor har forberedt Krageungen yderligere på, at hun snart skal dø. Og Krageungen ligger og har det skidt med, at bedstemor skal dø. Og så står der, i flammerne var der intet svar, kun bevægelse. Bevægelse og varme. Varme og lys. Og hun blev ved med at stige ind i dem, til alting blev stille inden i hende, og tiden ikke mere var til. Flammerne er altså her forbundet med noget bevægelse, at man skal fremad, og noget varme og noget lys. Og så er det også, at hun bliver ved med at stige ind i dem, til der bliver stille inden i hende, og tiden ikke mere til. Det vil sige, at der er noget tidløst over det. Det er noget, der flammer for evigt og er stille inden i hende. Nu begynder vi måske at kunne se et tema eller flere temaer, som har med ilden at gøre. Du kan jo bladre videre i bogen og så se, hvornår ilden optræder. Og så kan du begynde at tænke over, hvad er det, Bodil Bredstorff vil med den ild? Hvorfor optræder den som motiv her i den her roman? Og så kan vi komme frem til at tænke over, hvad er det for et tema, der bliver behandlet i forbindelse med ilden. Ilden er i hvert fald forbundet med noget positivt. For det første, fordi den er nødvendig for, at de skal få mad. Men også sådan, som den bliver beskrevet, som jeg har snakket om tidligere. Og så er den også noget, der har noget at gøre med det, der er inde i Krageungen.
altså inde i hendes personlighed. Det er som om, at ilden i denne roman er selve livsgnisten, altså selve den gnist, der sidder inde i mennesket, som vil have det til at overleve. Og overlevelse er jo allerhøjeste grad på spil i den her fantastiske roman. Ikke kun for kravungen, men også for mange af de andre personer, som hun støder på. Der er andre motiver i romanen, og dem skal du nu gå på jagt og finde og se, om der er nogle ting, der går igen. Og så skal du finde ud af, hvad hensigten er med at lade de motiver optræde i romanen, og dermed komme frem til et tema, andre temaer. Rigtig god fornøjelse. Det var lidt om motiv og tema. Jeg håber, du blev lidt klogere. Vi ses igen en anden gang.